og i dag skal vi lære en brom, som kan findes på det periodiske system. Brom blev opdaget af den franske kemiker Antoine J. Ballet i 1826, men året før havde den tyske kemiker Carl J. Løwig fundet brom, men vidste ikke det var brom. Han troede det var klor. Navnet brom stammer fra det græske ord bromus, der betyder en forfærdelig stein, hvilket også vil sige, at det har fået navnet på grund af lugten. Navnet kommer fra den franske kemiker og fysiker Joseph Louis Leucier. Brom er mere sjældent end 3/4 af grundstofferne, der findes på jordens overflade. Brom indgår i mange forskellige kemiske forbindelser, der kan bruges i flammehængende materialer, ukrudtsmidler og som tilsætning til benzin. Brom har en smeltetemperatur på minus 7,2 grader og et kogepunkt på 58,78 grader. Brom er et meget farligt stof at omgås, da det kan ætse ens hud, og indånding af dampe kan føre til død. Brom er et ikke-metal. Det er en mørk rødbrun væske opbygget af Br2-molekyler. Br2-molekyler betyder bare, at der er 2 atomer i brom. Allerede ved stuetemperatur bliver der udsendt rødbrun dampe, og det der også sker ved stuetemperatur er, at brom bliver flydende. Brom har en atommasse på 79,904. Atomet består af en kerne, der befinder sig i centrum af atomet, og et antal elektroner, som befinder sig ude for kernen. Kernen er positivt ladet på grund af protonerne. Rundt om kredser de negativt ladede elektroner. Oppe i venstre hjørne står der 35. Det er broms atomnummer. I brom er der 35 protoner, som er positivt ladet, hvilket vil sige, at der også findes 35 elektroner, for at forholde sig neutral. I brom er der 4 skaller. Hvis man tager fra den inderste, er der 2 elektroner, så 8, 18 og i den yderste 7 elektroner. Og tilsammen giver det de 35 elektroner, der var i brom. Brom består af 2 naturligt forekommende isotoper, og der er omkring lige meget i de 2 isotoper. I den ene er der 79 Br, hvilket svarer til 51%, og i den anden er der 81 Br, hvilket svarer til 49%. Brom er et isotop, da antallet af protoner og neutroner ikke er det samme. Neutroner er elektrisk neutrale. For at finde antallet af neutroner skal man minuse atommasse med antallet af protoner/elektroner, og hvis vi minuser den første isotop, altså 79 med 35, før vi regner op, giver det 44, og den anden isotop, altså 81 minus 35, giver 46, og gennemsnittet af de 2 isotoper giver 45, hvilket vil sige, at der er 45 neutroner i brom. Da hældningen er mod Br 79, de 51%, er atommassen lige under 80. Den sammenlagte atommasse, eller unit, er 79,904.